Busdøren åbnes, og det grå skur kommer til syne. Men sådan behøver det ikke altid at være. Kører man en tur langs Carl Nielsens vej i Højbjerg, mødes man af et helt andet syn, og det glæder. Det er meget pænt, synes jeg. Det falder godt ind i naturen, synes jeg. Det der grønne farver. Ikke kun i Højbjerg, men også her i Tranbjerg har kunstneren været på spil. Jamen, jeg synes sgu, de er pæne. Jeg synes, de er flotte, og jeg synes, de pynter mere end de grå der. Indtil videre er det en gåde, hvem der står bag. Art Galleries i Højbjerg har en mistænkelig farve på facaden. Det er kunst, det er grønt. Er det mon dem? Men det er den grønne farve, vi har herude. Og vi har vist også en chat mailing endnu. Det er altså ikke også. Det er meget oplagt at gøre. De er rimelig grå og kedelige og har alligevel en meget sjov form. Så. I Højbjerg har en graffiti-maler, der kalder sig Bier, malet over det grønne. Efterfølgende er kunstneren vendt tilbage for at værne om sit værk. Og ikke kun buschaufførerne nyder synet. Vi synes, det ser festligt ud. Det er pænt. Jeg ved ikke, om jeg kan sige, det er kunst, men det er da ikke hærværk. Vi har ikke kunnet få en udtalelse fra de ansvarlige politikere inde på Rådhuset, så vi ved ikke, om de synes, det er kunst eller hærværk. Men de har i hvert fald ikke valgt at anmelde det til politiet.